Det er så version 3. Nej. Det er allerede nummer 3. Og vi skal jo snart afsted. Vi skal ned til to guttermænder. Hør det? Hvorfor det? Kan man ikke se den? Ring for seng. Snår jeg. Kan vi sgu det op? Ja. Det er lidt dårligt. Det er det. Udløs i det her. Og der for andre. Men jeg vil ikke mere. Du det du er her. Jeg åbner dig mere og mere. Det der når du siger. Det er dig og mig for altid. Dig og mig for altid. Mit hjerte. Vores hår. Okay, men som sagt, så er det version 3. Og vi synes faktisk, det er meget, meget fedt at lave videoer med jer, fordi I ser dem jo. Så er det dig, der skal sige noget. Hej. Fortæl om dig selv. Nej. Ej, men du er simpelthen så nuttet på dig. Vi kan godt lide at have et kamera på os, hvis I har lagt mærke til det. Jeg synes faktisk, jeg ligner mig selv i dag. Lidt bjørnet. Bjørnet? Ligner en bjørn? Nej. Så nu. Det er dig og mig for altid. Du har mit hjerte lige her. Nej. Altid. Du en af dine øjne ser. Det er dig og mig for altid. Mig og Camilla, vi har et problem. Et meget, meget stort problem med de der kult, man kan købe, fordi jeg tror faktisk, vi er blevet afhængige af dem. Jeg ved ikke, vi køber dem, og de er altså ikke helt billige, skal jeg lige hilse at sige. Men det er faktisk... Okay, men ikke på Statoil. Ikke på Statoil, der er det... Statoil i Vejby, ikke? De har dem slettet faktisk ikke. Jo. Nej. Nej, det er wet. Nu er det. Hørte du det? Ej! Det røg op for manden. Der er så kult over hele skærmen nu, mand. Pisse fedt. Okay? Ej, det gør ikke noget. Ja. Det er dig og mig for altid. Fedt plus. Dig og mig for altid. Har jeg ventet her. Nej, sagt. Ej, jeg fik den ikke. Og vi håber faktisk, der er en vis person, der ser den her video. Har vi lige snakket med? Nå, jeg tror, der er det. Okay. Jeg skulle sige, fuck dig, Møller. Skal jeg godt? Så er der tidsmand til middag! Nej, nu fuck, mand. Du bliver nødt til at lukke, vi er travlt. Love jer, hej! Sig lige hej. Ja, bitches.